Bo, kan du prøve at sætte på ord på, hvordan vurderer du, at kommunen får noget af den her kampagne? Vi vil gerne have, at vi fokuserer på vores egne medarbejdere her. Derfor har vi sat kampagnen i gang her på vores parkeringsplads, hvor vores medarbejdere kommer ud og parkerer bilerne og tager deres firmabiler, kan man sige. Så vi vil gerne have, at vores medarbejdere går forrest i den her kampagne, så de ikke tager mobiltelefoner, de er rundt til deres kunder derude. Så det er det, vi vil fokusere på her. Hvad med de firmaer, eller de afdelinger, som er uliciteret? Kunne man eventuelt det kunne man jo også godt i forhold til de uliciterede ting, vi har. Vores entreprenører burde også følge op på det her og sige til deres medarbejdere, at de skal heller ikke tage det i telefonen, når de er ude og lave kommunens opgaver. Så det må være noget, vi kan følge op på også. Ja, en udfordring op, og det er jo stort, synes vi, og det er Helsingør og Gribskov Kommune, som har taget det op og gjort. Vi kunne godt tænke os, at de 11 andre kommuner også fik den gode idé og advisere deres medarbejdere. Og det breder jo som ringe i vandet. De går jo hjem til deres familier og gode familiesammenkomster, og så giver det jo altid anledning til en god drøftelse og diskussion måske også om det at færdes i trafikken. Og det, vi må sige, at kommunens folk de bliver jo orienteret om, hvad det her det egentlig går ud på, og hvilken værdi det har. Og det er jo et glad budskab, man kan dele med resten af befolkningen. Så 2.000 medarbejdere i Gribskov, og jeg ved ikke, hvor mange der er i Helsingør, men det er lidt mere måske. Ja, der er et par stykker mere. Ja, så bliver det jo hurtigt bredt ud. Ja. Så det ser vi gerne, også større virksomheder. Men det kan man jo alt sammen se på rådets hjemmeside. Og jeg ved, at de sender gerne materiale ud til større virksomheder. Ja. Det må vi sige ja til.